Ugens streamingkamp, det har vi valgt, altså Betis mod Real Madrid. Det betyder, at du selvfølgelig kan se den, ligesom du kan med alle de andre ligakampe på, fra Spanien på unibet.dk. Og så er der altså et 25% profit boost, når du går ind og placerer dit første livespil på kampen, så der er lidt ekstra at holde øje med, når man sidder og ser kampen ind på unibet.dk. Betis, puha, de snød mig i sidste uge, da de tabte til Huesca, bundproppen, som ellers ikke havde vundet en kamp siden, var der august måned, tror jeg. Ja, det var selvfølgelig resultat. Og så vinder de altså 1-0, eller 0-1 til 2-1 sejr. Ja. Nå. Det var ikke tilfreds med. Nej, det var ikke tilfreds med. Nu kommer man Madrid så. Ja, det gør de jo. Ja, og man må antage, at de er en del mere opsat på en hjemmekamp mod Real Madrid, end de er på en udekamp mod Huesca, tænker jeg trods alt. Altså, det har sluttet 6-1 og 5-3 til Real Madrid de seneste to sæsoner. De var på besøg her hos Betis. Men det er bare ikke nemt at blive klog på Real Madrid i den her sæson. Nej, de tabte til Sociedad i weekenden. De tabte til Sociedad i weekenden, ja. Et point i deres to første ligakampe efter nytår. Det er jo altså ikke skræmmende, og de har tabt på udebane hos både Eibar og Alaves i den her sæson. Så hvorfor så ikke også hos Betis? Betis er jo, har været stærke, trods alt. Ja. Og de er jo faktisk Real Madrids nærmeste forfølger i tabellen. Ja, det er 5-6 i... Og jeg tænker, der sidder ikke nogen hold i øjeblikket og ryster i bukserne over at skulle møde Real Madrid. Uanset hvem man er. Alle ved godt, at de lige nu måske har den største chance længe for at slå Real Madrid. Så jeg tager chancen på, at de kan slippe fra en hjemmekamp med point. Jeg spiller Betis på Jornobet. Og du nævnte, hvor mange mål, der er scoret der seneste indbyrdes, og alligevel så går jeg en helt anden vej målmæssigt. Jeg spiller en målfattig kamp. Ja. Betis 9 hjemmekampe i den sæson har budt på 21 mål. 11 har de selv scoret, og så er det lukket 10 ind. Det er altså et snit på 2,3 stykker. Så jeg spiller under 3 mål i kampen, fordi jeg tror altså, at det bliver med fokus på defensiv, og så ser man kan stikke en kniv ind på et tidspunkt i løbet af kampen. Og Madrid, ja, de scorede ikke hjem mod Sociedad her i sidste uge, og så det er jo ikke fordi, de bare sådan banker mål ind fra højre og fra højre og venstre. Så en kamp... Og Bale sandsynligvis stadig skadet. Ja, formentlig. Så en kamp, hvor der altså højst bliver scoret 2 gange, og kommer der tredje, så er der pengene tilbage til mig.